variant af gummi. Det er noget vulkaniseret gummi, jeg ved ikke lige, hvad det er. Men det er i hvert fald et eller andet vulkaniseret gummi. Jeg tror, det kommer fra en vulkan. Og så er der gummi fra et gummitræ og gummi fra et olie. Vi starter med olien, og så kommer vi til gummitræet. Altså, gummi, jeg ved ikke, om det her det er olie. Det er det. Det ved du da ikke. Jo, det er. Det er så for. Jeg tror, det er olie. Hvad? Så, men det er sikkert også sort olie. Jeg ved det ikke. Men nu, vi har ikke så meget olie tilbage. De kan i hvert fald ikke finde så meget. Fordi danskere skøre. Ej, du er selv en dansker. Jo, men gummi, det finder man på havet, eller på bunden af havet. Og man laver også plastik som gummi. Og så gummitræet. Jo, gummi, det var noget unaturligt gummi. Og så naturlig gummi, det stammer fra et gummitræ, og gummitræet stammer fra troperne, og i troperne er der mange på bjerge. Og så, man tager saften fra et gummitræ, og så gør man et eller andet med det, og så man behandler det nok, og så gør man så behandler man det på en eller anden måde, og så bliver det så til stiv eller gummiagtig olie. Man kan også lave noget hår noget til. Og så, men sådan en bildæk her, den er der altså jern inde i, fordi at den skal kunne holde. Så herfra. Hej hej!